I sætning 2 for side 187 i mat B2-bogen i forhold til og sætning 2 er i forhold til stamfunktion eller arealfunktion og stamfunktion. Og hvis f er en ikke negativ og kontinueret funktion i intervallet a til b, jeg tager den lige ind herover. Så er arealet af det område, som afgrænses af x-aksen eller af grafen f og x-aksen og linjerne x i lim a, x i lim b. Så vi får altså det her. Og det er så givet ved, at a i lim f til b minus f til a, hvor store f er en vilkårlig stamfunktion til f. Og det kan vi så se. Det vil det så være her. Ja, beviset er så, at hvis ax er arealfunktionen for lille f, er ax arealet af det område under grafen i areal, eller intervallet a til b, så vi ønsker at finde a til b. Og vi ser så bare til en vilkårlig stamfunktion store f til f. Og da a er en stamfunktion til lille f, er forskellen mellem a og f, a og store f, en konstant, fordi for alle x i intervallet a til b er a x i lige med fx i lige med en k, fordi det ved vi fra tidligere sætninger, at to stamfunktioner minus hinanden, det giver en konstant. Vi skriver lige om, så vi får at a x i lige med minus f x lige med k, og så får vi med formlen at a store a til a minus f til a i lige med k, og det samme med intervallet b lige med k. Skriver så de to stamfunktioner sammen og får at a til a minus store f til a lige med a til b minus f til b. Og nu skal vi så isolere for at få den til at ligne sætningen mest muligt. Og det gør vi ved at sige minus f til a lige med lige med a til b minus f til b. Og vi skal så reducere igen og isolere for at få den til at ligne mest muligt. Og det gør vi ved at sige f b minus f til a i lige med a b minus a. Nu har vi sådan set bevist det, fordi at når vi minuser eller a b minus a, det giver så bare ab, så vi får et ab som vi vil finde ved at sige, da der ikke er nogen f, og så er det kun a til b. Så vi får, at det her er gældende, fordi at vi har fået reduceret så meget, at den til sidst ligner vores sætning 2 her. Så det var lige en kort og meget rodet gennemgang